Hallo folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er Mr. Forsing. Nu skal vi satme give en gas, fordi vi er på en stram tidsplan her. Vi har 10 minutter til at nå herop for at avle, eller for at advare nogen. Så det bliver ski godt, eller så skal vi sådan set videre til herop, hvor vi har nogle quest. Så det bliver ski hammerende godt. Og vi skal godt slå den der hjælp på vejen. Sådan der. Super duper. Og så er vi ved at være der. Wow. Det var satme svært at være. Det var lige ved at være close, fordi jeg opdagede det jo sådan lidt for sent og alt muligt. Sådan, what, der er sgu da en timer der. Så tænkte jeg, at det var... Jeg havde lige taget quest op i den anden zone der, ikke også? Så, ja. Det er sgu okay. Nå, han står der. Super. Vi nåede det simpelthen. Sådan. Nice. Nice, jeg håber virkelig, det giver noget godt der. Åh, nej. Okay. Ready for turn in. Hvor fanden er det så hen? Er det... Nå, det er fordi, det var en quest deroppe fra. Og så havde jeg fået den der mount for... Wow, Molle. Wow. Siger jeg bare. Shit, mand. Wow. Ja, okay. Cool nok. My bad. Det var sat og brokket mig. Jeg ved ikke, i sidste episode. Wow. Nå, det må jeg jo så høre for. Der kommer nok en masse kommentarer i sidste episode om, jamen det er derfor, Mr. Forsing, du er så snot dum. Men så giver det også mening, at timeren den først dukkede op, dengang jeg tog en quest derom. For helvede, jeg troede nemlig, det var noget quest, jeg havde overset fra Still Pine ting. Wow, flot. Nå, vi skal bare videre nu. Nu har vi simpelthen bare... Nu er vi bare i gang. Wow. Flot. Nå, men det er også... Jeg tror, det var lige så nemt at tage ens HS dernede til midten. Fordi man skal jo tilbage her alligevel på en eller anden plan. Så altså... Wow, vi skulle også opdage hele øen her, kan man sige. Vi mangler faktisk bare lige herop. Åh, der er garanteret mange quests herop. Ja, du der ved mig. Wow, det går godt nok langsomt lige nu med det her questing, må jeg godt nok sige. Men det er også klart, når det er sådan, at man skal, når man skal løbe her, hvor man ikke rigtig får nakket noget og får afleveret nogle quests eller noget. Den her, den burde jo faktisk give okay. 900. Nå, der er 7 minutter til, den skal afleveres eller hvad. Wow. Det er godt, at jeg lige beslutter mig for at lave noget andet. Fair Bridge Strand. Prøv at se, hvis jeg også var begyndt at lave den der quest nede i sydpå der. Wow. Jeg ved, at man kunne nå det indtaget. Lave questen, og så tilbage igen. Det er helt åndssvagt. Nå, jeg ved ikke lige, om jeg skal lave de andre quests først, så jeg kan aflevere det sammen med. Det var faktisk en rimelig god idé. Måske. Lad os lige prøve at kigge på det. Jo, det tror jeg. Det tror jeg lige, vi gør. Jeg tror lige, vi drejer til højre her, og så kommer vi bare i gang. Hvilket fanden det er? Requires the High Chief's Key. Nå, okay. Nå, men jeg skal slå sådan nogle hatchlings ihjel. Og de er lige hernede, ser det ud til. Eller, der er i hvert fald nogen hernede. Kom der. Er det hatchlings? Ja. Nå, men der er en masse her, så det er nice. Wow, de skulle have, det skulle da level 11. Kom nu. Tak. Og vi behøver jo sådan, som sådan ikke at lune dem indtaget, fordi... Og der. Meget bedre. Sådan der. Ej, nu mangler jeg spells. Mangler lige noget, jeg kan proppe ind der. Imellem, hvad hedder, Avengers Shield og Judgment. Men det kommer vel. Stille og roligt. Jeg mangler også en concentration, så jeg kan lave mass pulls. Det kunne være nice. Sådan der. Og så kører vi her. Wow, det er selvfølgelig min Facebook, som jeg ikke har fået lukket. Det beklager jeg selvfølgelig meget. Oh my god. Kom nu. Så kører vi lige her.
Konoro til at tage videre her. Tak. En mere. Okay, vi kan lige så godt gå tilbage af, tror jeg. Fordi vi skal have lavet noget sand også. Hvad er det her for noget? Sandpiger. Kan vi vide, om det er et drop, eller hvad det er? Det er jeg faktisk rimelig spændt på. Den der charmen der, den skal vi jo nok rundt og slå ihjel på et eller andet tidspunkt. Men kan vi vide, hvad det her sandpøl her, det er for noget? De var der. Ja, okay. De er bare sådan rigtig svære at se og alt muligt, selvfølgelig. Selvfølgelig er de det. Wow. Sådan der. Er der flere? Nå, men jeg tror, der er flere herovre. Det er vel også meningen, det herovre, det skal laves. Ja, det er det. Det er bare her ved træerne, simpelthen. Nice. Sweet. Love and harmony. Vi skal prøve at se, hvad der ligger derovre. Men vi skal også lige holde øje med de der hatchlings, der mangler lige en. Der var en der. Nice. Nice, nice, nice. Også en der, hvis det er. Altså, der er sgu nok af dem. Måske skulle jeg bare have lavet questen til at starte med herovre. Hold det hele op. Sådan der. Ja, vi kommer til at slå lidt for mange ihjel, kan jeg ligesom regne ud på det hele nu, hvis der er så mange her omkring. Og jeg skal rundt og have de her æbler, eller hvad det er. Mange æbler, jeg skal have, eller hvad det hedder. Jeg skal have 6 mere, cirka. Jeg må lægge nogle her hen. Der ligger nogle her. Lad os prøve at se. Åh, oh, der ligger en der også. Nice. Hvor fanden blev den af? Nå, der. Jeg kan ikke se noget, fordi der er blade der. Virkelig tænder. Så 5 mere. Så kører vi. Og må lægge nogle herovre af. Kom nu. Jeg er sikker på, at den døde der, mand. Hvordan der? Er der slet ikke flere af de der sandperler? Sådan der. Wow, der kom lige to der. Og irriterende. Der er slet ikke nogen sandperler her. Og vi er også lige ude i kanten af det, kan man ligesom sige så. Åh, oh, der er en der. For helvede. Sådan der. 4 mere, så vi vil være færdige. Wow. Det er træls nogle quests, hvor man virkelig skal anstrenge sig for at ligesom at lede efter dem. Det der er en derovre. Så vi kan tage nogle. Hey, der kommer en der. Han har vist ikke fattet konceptet med, at han skal ned og... Han er ved at lave en forcing, kan man sige. At han skal bruge den der mount, der faktisk til at ned og advare de andre. Sådan der. Sådan der, skal vi nemlig tage den her over imens. Sådan der. Så mangler nemlig kun en mere. Nice, han lige gad at pulle alle sammen der. Er der flere, eller hvad? Nå, han smutter, eller hvad? Jeg tror, han hentede hjælp. Eller sådan der. Så har vi slet ikke flere, eller hvad? Der må vi ligge nogle et eller andet steder. Altså, det kan ikke passe, det her. Og tiden er ved at være gået, så jeg gad virkelig godt bare lige at finde den der sidste der, så bare få tyndt ind. Kom nu. Hvor fanden er den sidste? Der er en deroppe. Yes, den tager vi. Og så er det bare hjem. Eller tilbage til campen her lige om bagved. Få afleveret, og se om vi er heldige at skulle dinge. Jeg tvivler på det. Jeg ved ikke, hvor meget det giver, alle de her quests her. Den der giver i hvert fald 900, og den der giver, hvad? Den giver også 900, så det er 1800. Skulle jeg aflevere den på 7 minutter? Wow, den failede jeg simpelthen.
fordi jeg ikke fik det afleveret. Jeg skulle have afleveret den først. Jeg troede lige, jeg kunne nå det. Wow, jeg skulle have holdt øje med det. Dammit, mand! Og så kommer jeg. Wow. Irriterende. Warm wishes to you. Continue. May your days be long. Ja, så laver vi lige den. Game fucking game, mand. May the light embrace continue. You. Og mail. Complete. Inventory is full. Nej, der er plads der. Men det kan være, du skal bruge noget mere plads, fordi du er en spade. My god. Complete. Tak fordi jeg måtte være med. Sådan der. Bum. Og så må vi lige lave den der quest i næste episode. Ej, hvor irriterende. Nå, hvad skal vi tage her? 4, 3, damage, 1 strings, 1 stamina, 4, 7, 4, 8, 2 og 1, 4, så ved jeg, vi tager altså et svær. Remain vigilant. Sådan der. Bum. Og det her, det er The Castle Run. Yes, den starter vi i næste episode. Tusind tak, fordi I så med alle sammen. Husk at se med næste gang. Indtil næste gang. Hej, hej. Thanks for watching this video. Remember to like and subscribe if you enjoyed it. Have a good day.